Bare sig noget. Det her, det er en rundtur til Aarhus Minimaker 2016. Og der er ikke noget klappetræ og sådan noget, så kan jeg ikke arbejde med det. Du er Geo Skimble på den der. Det er et spil. Men det er jo helt det, der er tricket, det er jo, at vi kan gerne have pixels med, altså dioderne til at fylde så meget. Du kender ham også? Ja, det gør jeg. Han har faktisk været med til at udvikle frontenden på den her printer her. Jeg er på applikationen. Hvad er det, den er ved at være? Jeg prøvede at lave den der båd der, at jeg kunne, min den gik amok. Dem, der skal blive, fordi det er ikke dig. Du skal ikke.
it's made of. I just know that it's sustainable, so you can throw it in the nature and it will, after some years pass. And Ja, det driller dem. Men kan du gætte, hvorfor jeg ikke kan få dem til at virke? Det er bare ikke første gang, jeg har lavet det nummer i dag. Det gør jeg nu. Han bare over i det. Det er rigtig godt, det du gør. Så sætter han nogle ord på, og så gør han det. Og så lærer man lidt om det. Lavet et program på computeren, der fik den her til at blinke. Så han har fået, ja, du kan se, der er en lampe, der blinker der, og en, der blinker der, og det har han lavet. Man har også mulighed for, hvis man vil følge med her. Så vi har det der to i vektorfil, og det er jo bare noget, der er bygget for net i dag, så der er ikke noget, der er spændende der.
Det skal jeg, men jeg skal også, det er, nu, det, der er ingen tvivl om, når I kan nå det, så skal jeg. Ja. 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 Ja